samtlige 1200 Netto-butikker i Danmark og Polen har vi implementeret en ny og smart printerløsning til print af vores hyldeforkanter og skilte. Det har vi gjort, fordi vi ønsker en strømlinet og skarp priskommunikation ude i vores butikker for at sikre en bedre kundeoplevelse, men også for at gøre det nemmere for vores personale. Inden vi fik den nye løsning, smed vi alt for meget papir ud. Vi brugte i butikken alt for meget tid på at printe de her hyldeforkanter, sortere dem og sætte dem op. Tid, vi kunne have brugt mere værdifuldt ude i butikken. Der fandtes ikke nogen løsning på markedet, som kunne løse vores udfordringer og samtidig give vores priser et pænere udtryk. Derfor tog vi fat i Delphi Technologies, som vi har samarbejdet med i mange år, og det kom der denne fantastiske løsning ud af. Alle vores butikker er nu blevet udstyret med 2 printere fra Epson. Vi har en labelprinter, som printer alle vores hyldeforkanter, og en printer, som håndterer alle vores A4 og A5-skilte. Labelprinteren printer i præcis den rækkefølge, vi ønsker, den skal printe i, for at gøre det nemmere for butikspersonalet at sætte hyldeforkanterne op. Samtidig med dette laver printeren langt færre fejl og tilpasser præcis den mængde papir, vi skal bruge til vores skilte. Med den nye løsning, ud over et skarpere priskommunikation, har vi mulighed for at lave farve, flag, logoer. Ja, det er mulighedernes legeplads. Efter vi har implementeret den nye printerløsning ude i butikkerne, har det virkelig optimeret vores daglige drift. Vi har samtidig fået et gevaldigt opløb på vores design på vores prisskilt. Løsningen er noget, vores kunder lægger mærke til. De får et meget stort overblik over, hvad der er vores tilbudsvarer og hvad der er vores nedsatvarer ude i butikkerne. Alt i alt er jeg virkelig glad for den løsning, vi har fundet til vores butikker. Som medarbejder i Netto er vi virkelig glade for den nye løsning. Det gør nemlig, at processen i det bliver meget nemmere og mere tidseffektiv. Da jeg ikke skal vente på priserne kommer ud om morgenen og først skal printe dem der. I stedet for ligger de klar til mig med det samme, da de er printet i løbet af natten, så jeg kan gå i gang med mine arbejdsopgaver hurtigst muligt.